Det er vores første video. Sådan. Det er det i teorien ikke. Helt nerd. Sådan, altså, jeg er så kogt med min hairline, bro. Altså, prøv lige at tjekke min hairline ud. Den er ikke kogt. Den er præcis. Det er pisselig. Så man kan tage også, mand. Ja, kom her. Nå, nu skal vi faktisk lave noget sjovt. Ja, og det vi skal lave, det er fucking sjovt. Fordi vi har faktisk lige testet lidt. Og det er sådan, hvor der er en, der filmer en i slow motion. Og så skal man lave en salto og se, hvor grim man ser ud. Ja, og det er faktisk... Og hvis I ikke kan se det, så er der ham der lille gaze, de er... Jeg har bare make op på. You're ugly. Jeg er en fisk. Look at this dude. Nu skal vi lige lave nu får jeg lige en timelapse af mig, Thor John Lawrence, der hopper. Så jeg håber, at I kan lide den. They see me rolling. Why are you running? Why? Elgebunde! Altså, Elgebunde, det betyder faktisk, vi ses. Men have en god dag.